er dødt. Det er dødt dyr. Hvad var det, du sagde før, det var? Det er dødt dyr. Det ligner en ilder. Ja. Ja. Jeg tror, jeg skal begynde at klatre nu. Mor! Vi er oppe i træet! Ja? Det er sjovt. Jeg tror ikke, det er en god idé, at du klatrer. Er det en god idé? Ja, bare rolig, Markus. Jeg taber den ikke. Okay. Det er lige nu med dig. Ja. Du er vigtigere end den der. Du holder den. Ej! Hey, du må bare gerne filme, altså. Han er højt op. Hvad? Han er højt op. Jamen, det var ikke der, jeg var tit. Der er også langt ned, så... Se, han er lige der. Det er her, at vi kun må gå til. Ja. Så vi kunne klatre op. Længere op. Så nu skal vi ned igen. Ja. Op lige der. Jeg filmer det der, Markus. Jeg filmer det. Og hvis du ikke overlever, må jeg så gerne få din telefon. Hvis du ikke overlever det der. Okay, men altså helt ærligt. Så du har den gren, den slettede Ja, mig hot. jeg ved det godt. Og Filmer du det? det ved jeg ikke. Hvis du begge ved det, så sig det. Ja. Altså, så kan vi lige have kørt en slow-mo over det her. Ej, skal jeg på din side? Oh my god. Det var jeg fik et chok der, når det skete. Og det, ja. Fuck. Så har vi lige været oppe i træet. Ja. Siger du vi? Ja, vi har. Du har sgu da ikke været deroppe. Jo, jeg har været deroppe. Ja, okay, men du har ikke været hele vejen. Så nej. Nu er det min tur til at tage kameraet. Ja, jeg går lige hernede og hen til det døde dyr igen. Vi skal lige filme det. Vi skal lige filme det døde dyr. Hvad er der? Nej, vi finder lige det døde dyr. Døde dyr igen? Ja. Se. Okay, sådan. Nå, men nu skal vi ikke så op. Nu. Hey! Jeg skal rundt som dig. Ja.
Hey, er det der, hvor du må være? Ja, det er det. Okay. Kommer du ned? Ja. Jeg kommer nu. Ja, okay. Godt. Hey, jeg hader, når man skal op og ned. Nej, jeg hader, når man skal ned igen. Ja, også mig. Hvad synes du er det letteste? At komme op eller komme ned? Hvor? Victor, hvad synes du er det letteste? At komme op eller ned, Victor? Det er ned. Jeg synes det er op. Det er det sværeste. Jeg synes det... Nej, det letteste, sagde jeg. Jeg synes det er op at gå op. Det letteste, det er at komme op. Ja, men det sværeste, det er at gå ned. Ja. Fordi hvis der er nogen af en gren, som må gå i stykker eller noget. Så kan det være, det falder. Ja. Og så er jeg også, hvis du har en telefonhånd. Marken står lige ved at falde. Var du? Ja. Victor, du brækker stadig. Du dør ikke, hvis du rører ned for den højde, men du brækker noget. Jo, jeg kan godt følge det. Ja, okay. Men især hvor? Jeg faldt ned der. Kommer du? Ja. Woohoo! Ja. Mander. Mander. Kom nu, Victor. Så nu er vi i gang med at gå op ved igen. Men det var så videoen, hvor vi skulle klatre op i træ. Ja. Hej hej. Hej, hej.